mål. Vi skal ind ind. Jeg kan ind for en målmand. Ind for en målmand, der står. Det er helt ind på midten, ikke? Jeg står her. Rigtig, Janne. Kan ikke bestemme det, nej, det må han da ikke til det her. Okay, rip for det, Mads. Det er roligt. Det er roligt. Det er roligt. Hvad fanden er det for en regel? Jonge! Jonge! Jonge, grann! Victor! Se il cite porti. Ci scorso. Ma prendi, ma prendi, cam, lui, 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 Jeg kan ikke tage et løbe på hjørnet.
Yeah.